God søndag. Så fik jeg lavet min Lidl-reklame video. Der er mange gode ting, men jeg tror, jeg køber noget toiletpapir. Der er billige ost og sådan noget. Der er også billige de der toiletpapir. Sådan store nogle der. Jeg køber to af dem. Så, men jeg har også forsøgt at gik i gang med i går, jeg fik åbnet over 300 webbrowser til Wikipedia. Det jeg læser, min computer ikke crashed. Min computer ikke crashed i over 3 uger, så det er ikke sikkert, at dem ikke åbner alle de der, så jeg er gået i gang med at prøve at redde. Få dem ned på lister og sådan. Så jeg har så alt det der Indien, den første her. Så jeg tænkte mig nødt til at lukke gennem de der gemmer sådan der. Og så kommer der en kopi derop. Jeg vil ikke gøre det, mens jeg filmer, fordi den åbner en stifinder. Når jeg går ind og åbner den der og gemmer på, så åbner den det der, så åbner den der, og så skal jeg gemme jeg på min harddisk. Så jeg har ikke lyst til at filme min så åbner sådan en stifinder. Så den står der. Så gemmer jeg der. Og så skal jeg lukke her. Luk. Og så lukker jeg der. Men det er ikke alt. Det de der skal jeg ikke gemme. Det er noget med fly. Så det der er India. Og SpiceJet. De der med lufthavn. Den der lufthavn. Så det vil jeg lige lægge og lave. Så. Jeg vil lige gå i gang med det. Om det og gemme det der. Så nu er når jeg spadrer det nemmere, så gør jeg den længere og gør den ind. Så kom lige gennem de der med lufthavn på. Men ikke gør lukket ned. Nej, de der fire med lufthavn, det kunne jeg så må flytte et andet sted hen. Det kan vi godt finde, hvis vi bliver færdige med det der. Så de der fire med lufthavn flytter ved et andet sted hen.
Nej, så prøver jeg at flytte dem hen til der, hvor mine flyer. Jeg har allerede meget varmt. Lige min lille. Sådan der. Så lad os prøve at flytte. Lad os prøve at flytte de der fire lufthavns ind til en fly, fordi så skal jeg så set bare download hele rækken, og du de er på liste de der. Men der mangler to rækker. Prøv at putte dem her. Må se hvad der er om. Der er sådan en Delta Airlines. Dem har jeg læst i der. Så vil duplikere. Og sætter den ind der. Ej, nu forsvinder de derude til højre der. Så det er fordi der er for mange der, så den kan ikke være der. Og så gør den der. Der kom den tilbage der, så den kan ikke sidde. Må jeg prøve at putte, nej det var så andet sted. Må lige prøve at putte. Vi kan lige duplikere. Nej, så duplikerer vi en der. Great Slave Lake. Og åbner en Airbus, fordi så kan jeg se. Jeg kan se sådan en blå klat deroppe. Når den forsvinder, så kan vi prøve at sætte dem her. Må vi sætte den der og lukke den ned der. Nej, der er sådan en max. Der er sådan en max, der kan være 84 stykker åben. Luk, mangler vi to mere. Så mangler en mere. Den der Airbus er stadig åben der. Så vi lige lukke den ned og lige se den der Great Slave Lake sidder der. Og så kopierer vi lige en mere. Og den er der stadig, så det kunne lige være der. Og luk, så skal vi faktisk skal gemme de her, alle gemme alle de her, og gemme den og luk. Lige se dem igennem igen, om der skulle være noget med at fly.
Så det gider jeg ikke med dig. Jeg vil gå i gang med at... Jeg vil gå i gang med at gøre gemme dem. Jeg vil gå i gang med at lukke dem og gemme dem. Så jeg laver en video bagefter.